Kære dagbog, jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skulle gøre uden Sofie. Hun er virkelig den bedste veninde, man kunne forestille sig. Men hun er lidt irriterende, når hun obsesser sig over Sebastian så meget. Nogle gange er jeg bare bange for, at hun glemmer mig. Men altså, hvis min bestie crusher på en, så må jeg jo være den bedst mulige wingwoman. Ja, Sebastian fortjener også en, der er lige så sød og smuk som Sofie. Så ja, i hvert fald ikke hende, Clara. Jeg må finde en måde at hjælpe Sofie bedst muligt.